Godmorgen venner, så blev det endnu en gang tid til en vlog. Det er fredag, solen skinner, jeg har iført mig makeup bare fordi, og livet er skønt. Så skal vi ikke regne med, at i dag bliver fuldstændig fantastisk. Det ved jeg, den gør. For jeg skal nemlig se ud af døren og hente en to-go pose, fordi der ligger et hotel ikke så langt fra, hvor vi bor, som er begyndt at have sådan nogle brunch buffet to-go poser. Og jeg tænkte, det skal jeg da prøve, for hvis der er noget, jeg elsker, så er det et brunch, to to-go. Lad os håbe, det er godt, for jeg har ikke spist morgenmad nu, og jeg er sådan set ved at dø. Så lad os komme afsted og hente noget mad. Jeg sveder helt nu. Det var hårdt. Og jeg er også af herresulten, så hvis der ikke er noget godt i den her pose, så bliver jeg rigtig ked af det. Jeg kan se, der er hele to af dem her. Udover det er der to små håndværkere og to små sådan fuldkornsagtige rundstykker. Og lad os se, hvad der er i de her bokse. Den her er tom. Ja, en masse kød. Det er jo ikke lige mig, men det kan være fulde, vi spiser det. Der er noget bacon, noget hamburg, noget pølseværk. Sådan virkelig brunch-agtigt. Og så er der denne her. Kale! Yay! Yeah, det vil man jo gerne have. Hvad gav jeg for den her? 29 kroner, tror jeg. Og det synes jeg sgu egentlig er ret fornuftigt. Og det betyder, at jeg endelig kan få noget mad. Og det glæder jeg mig til, fordi hold nu op, jeg er sulten. Så er der endelig lidt brunch til undertegnet, bestående af to små rundstykker og to rystiger. Hedder det i flertal? Og hvis I er rigtig heldige, så betyder det, at alt det, jeg siger, begynder at give mening nu, fordi jeg synes godt nok, jeg har været sådan et woohoo. Hvis I nu sidder derude og tænker, undskyld unge dame, hvorfor var der ikke nogen kage på den tallerken? Så har jeg en god forklaring. Jeg tror, jeg er en af de eneste kvindelige influencer i København, der endnu ikke har fået en fastelavnsbold. Så jeg håbede lidt, at når nu jeg skal hente en pakke senere, at jeg lige kunne smutte forbi lavkagehuset og købe en. Og den skal der jo være plads til. I lavkagehusets fastelavnsboller, det siger jeg. Mm. Men man må yde, før man kan nyde, så derfor er altså lige nødt til at få arbejde lidt først. Jeg kan godt forstå, hvis I tænker, undskyld kat, hvad fanden har du gang i? Det kan jeg i hvert fald fordi min hund gør. Skulle vi ikke ud og have fastelavnsboller og shoppe i Fields? Og jo, det skulle vi, men mens jeg sad og arbejdede, fik jeg en pakke ind ad døren, der gør, at jeg simpelthen ikke kan vente med at åbne den. Fordi prøv at se, hvem det er fra. Det, altså, lyset på den her årstid, den arbejder bare ikke med en. Det gør det ikke. Jeg har fået den her baby ind ad døren, som er nogle af mine favoritstyles fra Mulies, som jeg har fået lov til at prøve. Jeg har en rabatkode til jer, der giver 10% derinde. Den hedder Absalonsen 10, den kan I altid bruge. Og så vil der være link til det hele nede i beskrivelsesboksen, og så tænker jeg bare, at vi skal i gang med at prøve nogle herrefede styles, inden vi tager ud. Køber footies, første skæve og første lavnsboller. Det allerførste, jeg her gerne vil vise jer, venner, er den her flyverdragt fra Global Funk i den her brune mokka farve. Jeg synes, den er så flot, og jeg elsker, at der er for både i hætten og inde i dragten, og at der er det her bindebånd i taljen, så man ikke ser sådan helt ud, når man går rundt med den. Der er også lommer med dejligt meget plads i, så hvis man som mig er hundeejer, og derfor synes det er smart at anskaffe sig en flyverdragt, så kan man sagtens have hømmeposer og hvad ved jeg, liggende i de her lommer her, og så synes jeg bare, at den er mega pæn, og det er altså svært at finde pæne flyverdragter, synes jeg. Jeg tror muligvis, at den her striktrøje er min favorit i hele den her ordre. Den er fra Sisters Point, og den har det her mega fine stribede mønster. Og så går den sådan lige lidt ind i taljen og i halsen og i ærmerne, og den krasser slet ikke, og jeg er så sart med materialer, så hvis den krasser, så vil det slet ikke kunne holde ud af den på. Jeg har den i en medium, og det her, det kunne godt blive min go-to strik her vinteren over. Så har vi endnu en hygge sweater, som er den her sådan lidt cropped en fra NAKD. Den koster 44 kroner lige nu, tror jeg, 43,80 eller et eller andet. Og så husk, I kan bruge koden Absalonsen 10 oveni. Den er rigtig, rigtig fin. Den er ikke så mega crop på mig, fordi jeg har en kort overkrop. Og så kan man også sådan selv justere, hvor cropped man gerne vil have den, eller hvor løs den skal sidde sådan i taljen. Alt efter, hvad man er mest komfortabel med. Hvis man bare folder den helt ud, så er det nærmest bare en almindelig sweater. Så har vi den her pang skjorte fra Only A, som er rigtig god til sådan en som mig, der er abnormt dårlig til at få inkorporeret farver i garderoben. Jeg kan godt lide det her sådan lidt oversized fit, og så kan man jo selv vurdere, om man synes, det er pænest at have den hængende, eller om man gerne vil have den inde i bukserne. Man kunne også, hvis man var typen, der så godt ud med det, lige binde den måske. Og ja, den kan mange ting, og så forestiller jeg lige, hvis den også havde været strået. Det havde været endnu bedre.
Jeg elsker kjoler. Det ved alle. Og derfor så blev jeg selvfølgelig nødt til at prøve denne her Cherry, som er fra Mulies eget mærke. Det er selv designet den, og jeg synes, den er så fin. Jeg har faktisk en kjole fra Mulies eget mærke hængende inde i mit skab i forvejen, som jeg knuselsker og har brugt ved en hel masse forskellige lejligheder. Jeg synes, den her den er mega, mega fin. Jeg elsker udskæringen her ved brystet, og så er jeg vild med, at der er et bindebånd, som man ligesom selv bestemmer, hvor stramt man har lyst til, at den skal sidde. Her er det allersidste item, jeg vil vise jer i dagens anledning, venner, og det er den her rigtig fine som en mørkegårdstrik fra Only Us, som er perfekt til de her sådan lidt køligere vintermåneder, fordi der er god varme i den, og så synes jeg bare, at den altså er så cute og en rigtig fin hverdagskjole også. Altså, kæmpe fan. Og husk, I kan spare 10% inde på webshoppen ved at bruge koden AFTERLOSTEN10, og at alt vil være linket nede i beskrivelsesboksen. Og nu skal jeg tilbage i minimalitøj. Så er vi altså ved at være klar til en cykeltur til Fields, venner. Jeg skal lige hente nogle pakker, som sagt. Og så vil jeg også gerne købe et kort til Futis fødselsdagsgave, eller et eller andet, man sådan kan putte det i, fordi han får nogle billetter til Christian Fuhlendorf, og det, sådan, det har jeg på en app, så det kan jeg ikke rigtig printe, og jeg vil gerne sådan købe en lidt fancyere måde at vise ham det på. Godmorgen, Anna. Jeg fik slet ikke opdateret jer efter mit lavkagehus, fastelavnsbolle, orgie i går, men ej, det var lækkert. Det var så godt. Og det betyder også, at jeg havde verdens bedste bentræning. Det gør meget med sukker i kroppen og 8 timers søvn, for det er lang tid siden, jeg har fået det. Jeg kunne ikke rigtig vlogge videre i går, fordi Sofus kom hjem, og jeg kunne ikke rigtig vise, hvad jeg havde købt til hans fødselsdagsgave, fordi sådan det gør man ikke. Jeg fik købt den her pose fra Tieren, hvor der står Today's All About You, og så tænker jeg at lægge et kort ned, hvor jeg skriver sådan den rigtige gave, og så har jeg lige været i Netto og købt gifler og sådan en pancake mix og noget brunbærsyltetøj, fordi jeg ved, han elsker pandekager, og han har en eller anden drøm om, at han får morgenmad på sengen. Jeg tænker i hvert fald, at jeg laver pandekager til ham, så må vi se, om det bliver på sengen, men det får han. Og var det ikke mere eller mindre det, jeg købte? Jo, det var det. Og det bliver sådan det, hans gave. Han er ude af lejligheden hele dagen i dag, så jeg har lige noget tid til sådan at gå og forberede og nus lidt om det, og sådan lige tænke, om der er mere, der skal i. Men for nu, så må jeg hellere et få noget morgenmad, og to få luftet min hund, som er rimelig utålmodig over i sofaen. Jeg er rigtig træt af mig selv lige nu, venner. Jeg har fået luftet Max, jeg har fået ordnet fotoskrive til i morgen, og så jeg sidder og arbejdet, og imens jeg sad ved computeren, så kom jeg simpelthen, og jeg ved ikke hvordan, og det ligger ikke i papirkogen, så jeg kan ikke engang redde det. Jeg er kommet til at slette samtlige af de filer, jeg har optaget igennem januar for at lave månedens indkøb, så det er jo bare perfekt. Det er typisk mig. Så nu har jeg lyttet til Søs Bjerres sang Kejle 48 gange, og forsøgt at grine lidt af det, men det er ikke lykkes endnu. Så jeg tænker, at jeg slutter vloggen af, så jeg er i hvert fald sikker på, at den kommer op til i morgen. Og så må jeg gerne lige sende en eller anden form for held min vej, fordi det kører da godt nok ikke for mig lige for tiden. Jeg håber, I kunne lide videoen trods alt, og at I har lyst til at give den et like. Og hvis I ikke allerede abonnerer til min kanal, så vil jeg også blive super glad, hvis I gad at gøre det. Og hvis I har set med helt indtil nu, så gå ned og skriv billetter nede i kommentarfeltet, fordi det er jo det, jeg fulgte får i første skæv. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste vlog meget snart igen. Hej hej.